Prøv at komme og se, Olivia. Nej, lad den stå der. Lad den stå der, så hun selv finde den. Olivia! Bare lad den slippe en lidt smule. Der er en stor! Man har også en stor. Ikke tag den her. Ikke tag Olivia. Vi tager alle. Der er ikke nok plads i min. Ender du ikke så, hva'? Har du mange? Ja. Ja. Også min det her. Ja. Må jeg ikke åbne den? Nej, ikke endnu. Nej. Olivia, så du den? Se der. Kig. Lige der, ned. Der. Se der. Lige der. Kig. Nej, der, Olivia. Der. Ja. Skal vi alle sammen sætte nogle i tasken, så du har mere plads? Nej. Ja. Nej. Tak. Er det der Olivia? Ja. Har du tabt nogen, Olivia? Ja. Nej, nu er den ødelagt. Nu må du have kørt. Det er okay. Det er okay. Vil du spise den nu? Nej, bare lad den være sådan der. Olivia, ikke spise den. Det er hvad, du vil give den til mor, Olivia. Hvor er Julius hen? Nå, der. Jeg giver den til mor. Gå til mor med den. Se, hun har en taske til dem. Så vi sætter alle chokolade i her. Hej. Så det alle i her. Og så efter vi vil dele dem, okay? Ja. Og så. Men du er ikke færdig. Nej. Så Olivia, sæt dem i her. Vent. Jo, se alle chokolade Hov. her. Fandt du en der? Vi skal dele. Ja? Prøv at se herovre også.